mine kreative evner rækker så langt her. Farver i 5 meters højde. Jeg er stadig i gang med nogle stregtegninger. Der skal helt klart lige nogle linjer på, og der skal helt klart det der med kridt skal jo tegnes ordentligt. Charlie Larsen maler sit bidrag på den 12 meter høje graffitivæg på Frederiksø i Svendborg. Når det først kommer op i den her højde, så er der en sandsynlighed for, at det ligesom er blevet for evigt. Og det får man ikke hernede på resten af væggen, fordi der er det lovligt for alle at komme og male over, lige så snart de har lyst til det. Så der bliver det hurtigt udskiftet. Bygningen ejes af Svendborg Kommune, og de har givet lov til, at graffitiløsne må spraye væggen til. Men altså, det er jo alle, der må komme og male på væggene. De er jo som sagt lovlige. Med den væg, som jeg vil i dag, det er vores nyeste og 5. lovlige graffiti-væg. Og det er alle typer af mennesker, der kommer for at male på væggen med graffiti. Jeg kender folk i miljøet personligt selv, men som kvinder i alderen, ja, 16 til 50 år, som har forskellige erhverv. Alt fra bankdirektøren til den praktiserende læge til tatovøren eller børnehavepædagogen. Så det bliver sådan et... Tanken var en tatovering, som sømændene nogle gange har, hvor der ligesom stod mor eller stod et eller andet barns navn eller sådan noget. Når det kommer til graffiti, og når det kommer til sådan hele udtrykket, det at udtrykke sig selv rent visuelt, så tror jeg, det er en nødvendighed for mange mennesker at have i deres hverdag og have i deres liv at kunne komme ned og få det her frirum her væk fra hverdagen, hvor de kan få lov til at udtrykke sig med en spraydåse eller en pensel og ligesom lade fantasien løbe lidt frit i et eller sådan lidt gråzonet hverdagssamfund. Projektet er støttet af Jellebo Udlejning, Fynske Farver og af Sydfyns Elforsynings Almennyttige Fond. Det betyder det hele. Altså, en ting er, at vi kan selv lægge vores egen tid og sådan noget, men der er ikke rigtig så mange af os, der har de store penge, fordi vi bruger så meget tid på frivillig arbejde. Men vi vil rigtig, rigtig gerne lave arbejdet, hvis bare vi har nogle midler ligesom at gøre det med. Og gråt er for kedeligt. Jamen, jeg synes, det er super vigtigt. Altså, jeg synes helt klart, at der skal ske noget farverigt på de her vægge. Jeg synes helt klart, at det ikke bare skal være grå, og det giver meget god stemning til det kulturmiljø, vi i forvejen ligesom har prøvet på at skabe hernede. Så i den sammenhæng, der synes jeg bare, det er perfekt. Mere farver, det er fedt. Formanden for Svendborg Street Art mener, at graffitien har en plads i det offentlige rum. Graffitien er en flugt fra hverdagen og fra den lidt kedelige grå trummerum, vi kan gå rundt i. Så det er for eksempel at være på vej til arbejde eller hjem fra arbejde og så se de her vægmalerier med flotte farver og figurer, måske med et lille politisk udtryk, er noget, der kan sætte noget kulør på den hverdag. Derfor mener jeg, at graffitien helt bestemt har en plads i det offentlige rum. Han mener, at det måske kan hjælpe på de ulovlige graffiti-malerier, at kommunerne tilbyder lovlige vægge at male på. De her vægge her giver os rigtig, rigtig meget i forhold til at afkriminalisere graffitien og streetarten. At de kan stå højlyst af og male frem for om natten. Altså, jeg tror ikke, at man kan, hvad skal man sige, afkriminalisere det 100%, fordi der vil altid være nogen, der vil male ulovligt, og det er en del af subkulturen. Skal det males helt derop til, eller hvor langt går I op? Altså, hele vejen. Helt op til kanten er taget. Nu skal det jo igen. Ja, du kan se, de har allerede været i gang. På væggen er der stadig tomme lærreder, som mangler at blive fyldt ud. Men ting tager lidt længere tid, end vi lige har forventet. Det er meget store flader, det er lidt en udfordring for alle parter, så derfor så er det måske trukket lidt længere ud, end vi har forventet. Men altså, det er først i morgen, de skal afleveres, så vi går sent i sengen af.